Altså, der er i hvert fald ingen tvivl om, at jeg har fundet en masse stabilitet i min hverdag som slagterlærling. Fra allerførste dag, der blev mødt med støtte og i øjenhøjde, og det har gjort hele forskellen. Herude, der kommer vi som vi er, og når vi får vores udstyr på, så er vi alle sammen lige. Jeg ved godt, at vi alle sammen vi kommer med hver vores bagage, men det er der også plads til. Vi har altså en brændende passion og stolthed for vores håndværk, og det bringer os sammen. Jeg fungerer allerbedst i struktureret miljø, og det er det herude. Jeg ved præcis, hvad der forventes af mig, og hvad jeg skal, når jeg møder ind. Vi har alle sammen en lærlingsvalg, og jeg er heldig for at kende, at han er min. Uanset om jeg bøvler med noget derhjemme eller noget arbejdsmæssigt, så kan jeg altid gå til ham. Fællesskabet herude er nok det, vi alle sammen sætter allerstørst pris på. Vi har en skide god humor herude, og det er tilladt at kunne tale frit og kunne være sig selv. Vi er lidt nogle drengerøv, og vi har brug for at lave lidt skæg og ballade med hinanden. Vi træner, og vi lærer hver dag, fordi det er allerdygtigst. Men det er jo en uddannelse, så det er helt okay, hvis vi laver en fejl. Det lærer vi kun af. Det tager tid at lære sig præcis et håndværk, men med hjælp fra hinanden og fra Kenneth, så bliver vi de dygtigste. At gå i lære som slagter for mig var det helt rigtigt. Jeg får en god løn, jeg får en god uddannelse, og vi har det skide sjovt, og det er sgu da fedt.